What up? I dag der sidder vi med min store bror Alexander. Det er til YouTube det her. Fuck det så. Og vi... Ja, prøv lige at gå tilbage, Alexander. Prøv lige at gå tilbage. Prøv lige at gå tilbage. Tilbage. Så siger jeg stop. Ham, nej, stop. Stop. Du kan ikke forkert. Ham her. Skal I følge. Han er god. Han har 11 abonnenter. Og så kan I følge, hvem mere? Det ved jeg ikke. Måske kan vi kigge. Ham her. Ham her skal I ikke følge. Jo. Men I skal følge ham herovre. I skal følge ham her. I skal også følge... Værsinger. Og så skal I... like til min kanal. Og heller Og så skal I... Hvis vi får mere end 1 like, så laver Alexander sin helt egen YouTube-kanal. Det gør jeg så ikke.